Christoffer Lesson, DM, det starter lige her om lidt. Hvordan er følelsen i benene lige nu? Den er god. Jeg synes, vi har forberedt os godt, og vi har en god plan, tror jeg, så det bliver sjovt. Hvad er den plan? Ja, der er jo noget sidevind og sådan nogle ting, så det skal vi være klar på. Og så når vi kommer ind til runderne, så må vi se hvad det kan blive til. Jeg kan afslutte så meget jo. I er måske gået lidt under radaren, BHSM med Bornholm, til det her DM. Hvordan kommer I til at skulle lukrere på det? Ja, det skal vi selvfølgelig prøve på at udnytte. Altså, vi er jo ikke ligefrem favoritter, og vi har ikke nogen supersprinter. Så vi må prøve at vinde på en anden måde. Så må vi jo se, om det lykkes inden i Esbjerg. Hvem kommer I til at køre for? Ja, det er nok primært mig selv, og så Niklas Amdi, hvis det bliver en samlet spurt. Men nu er der jo en del vind derude, så må vi se, hvordan det bliver. Hvordan vil du gerne have det kørt optimalt, det her DM, hvis du skal have et godt resultat? Ja, for os er det nok bedst, hvis det bliver kørt rimelig hårdt. Altså, så vil det være godt med nogle splittelser i sidevinden og sådan noget, så vi ikke bare kommer ind til Esbjerg helt samlet. Så et hårdt løb. Hvad er et succeskriterie for Almeborg Bornholm i dag? Ja, jeg tror, at hvis vi kan få en mand i top 5, så er vi rigtig godt tilfredse. Det er et stærkt felt, og nok det største endagsløb, vi kører i Danmark. Ikke? Så en top 5, så tror jeg, vi vil være fint tilfredse. Eller lykke derude. Tak.